og vi er alle enormt friske og klar til en ny dag. Og her i sessionen drejer det sig om en såkaldt battle. Det lyder jo lidt dramatisk og lidt slagsmålsagtigt, men det synes jeg ikke, det skal være. Det skal hellere være dialog, men gerne lidt skarp dialog. Både internt mellem de tre herrer, som sidder her i det højre ringhjørne, og de tre battlere, henholdsvis Peter Kjærgaard, 48 år, 1 års kampvægt som museumsdirektør på Statens Naturhistoriske Museum. Ved siden af ham sidder Thomas Blok-Ravn, 62 år, med 20 års kampvægt som museumsdirektør for den gamle by i Aarhus. Og til sidst, over rosinen i pølseenden, Flemming Friborg, 51 år, med 14 års kampvægt på Glyptoteket i København. Velkommen til de tre battlere, som jeg håber vil få en debat, og måske mere end en battle. Jeg har udsendt en meget, hvad skal vi kalde det, fyldig dagsorden, som jeg vil koge ned til, at det her nok skal handle om en drøftelse af samlingernes betydning og deres brug i formidlingen eller i museumsarbejdet i øvrigt. Og vi har lagt op sådan, at hver af de tre får 15 minutter, hverken mere eller mindre, ja, mindre, men i hvert fald lidt mere. Og efter det, så holder vi en lille strække benpause, og så må I gerne samle op på jeres kritiske og skarpe spørgsmål, for ellers så starter, hvad kan vi kalde den diskussion, vi kunne have internt i kredsen, både mellem de tre, men selvfølgelig også med salen, så vi kan føle os inddraget. Det er altså populært i disse tider. Men så jeg vil starte med at give ordet til Peter. Du har 15 minutter. Mange tak. Jeg har taget lidt lysbilleder med. Du kan ikke høre, vi valgte at tage mikrofon. Er det ikke bedre, at vi gør det? Ja, det tror jeg nemlig, det er. Peter, kan du stå på den her? Ja, godmorgen. Samlinger, formidling, og så er noget det øvrige museumsarbejde. Det er nok det øvrige museumsarbejde, som jeg gerne vil tale om, fordi vores samlinger, de er nok anderledes end det, som vi normalt tænker på, når vi tænker på de store kulturinstitutioner. Vi er vant til at kigge på vores samlinger i udstillinger, og de ting, som er rigtig, rigtig flotte at vise frem, det gør vi naturligvis også på Statens Naturhistoriske Museum. Det er en vigtig del. Det er møde med publikum. Det er noget, som publikum bliver rigtig glade for. Det er steder, hvor man kan sidde, få en stille stund sammen med sine børn, og man kan sidde og forundre sig over de små ting, og man kan også se på de uddøde ting, de uddøde dyr og planter, der har levet på jorden på et eller andet tidspunkt, som ikke længere er her. Det kan give anledning til så store eksistentielle spørgsmål, og man kan blive overvældet over kæmpe store dyr, nogle af de største dyr, som har levet på planeten nogensinde, og man kan komme i øjenhøjde med rigtig gamle dyr. Her har vi for eksempel grønlandshajen, der er, så vidt som vi ved, indtil videre i hvert fald, verdens længst levende hvirveldyr. Det er altså grønlandshajen til venstre, bare så hvis der er nogen af jer, der skulle være i tvivl. Jeg får ofte spørgsmålet, hvorfor beholder I alle de grimme ting? Alle de ting, som ikke er særlig pæne, som I egentlig ikke rigtig udstiller, hvorfor har I det der lager af genstande? Og hvorfor er det egentlig, at vi skal bruge så mange ressourcer på at passe på dem? Og vi bruger mange ressourcer på dem. Og når vi kigger på vores samlinger, som jo rækker 400 år tilbage i tiden, det gør det til en af verdens ældste naturhistoriske samlinger, så har man brugt rigtig mange ressourcer på at indsamle, at opbevare og at gøre et eller andet ved det. Og det gør vi stadigvæk, og det mener vi er utrolig vigtigt. Og hvorfor vil vi egentlig det? Er det for at have sådan et kæmpestort reservedelslager til vores udstillinger, eller er det fordi, de skal bruges til et eller andet? Og det er nemlig det, de skal. Vi er, og det er I sikkert klar over her, men det er der mange, der ikke rigtig er klar over. Vi er i meget høj grad en forskningsinstitution. Faktisk er vi en af de førende forskningsenheder i Danmark. Vi er nogle af dem, der har den største forskningsoutput. På verdensplan er vi et af de naturhistoriske museer, der har den største forskningsoutput. Så vi ligger i top 5 på verdensplan. Sidste år, det bare for at give et eksempel, der publicerede vi mere end en videnskabelig artikel i internationalt videnskabeligt tidsskrift om dagen. 19 artikler alene i Science og Nature, de to tidsskrifter, dem kender I sikkert alle sammen. Men det giver et indtryk af, hvor vi ligger rent forskningsmæssigt, og hvorfor at vi forskningsmæssigt er i kategori med de store museer i London og på American Museum of Natural History i New York og Smithsonian i Washington D.C.
og at de kigger til os, hvad er det, I gør, hvordan kan I få omsat jeres museumsarbejde til så højt et forskningsoutput. Det kan vi i kraft af vores samlinger, og det er det, der er hovedpointen her, at vores samlinger, de kan udstilles, de kan gøre alle de ting, som vi gør på museer, men de er også en forskningsinfrastruktur. Det er en forskningsinfrastruktur, der skal hjælpe os til at forstå verden omkring os. Der skal hjælpe os til at håndtere nogle af de store spørgsmål, som vi står overfor. De store spørgsmål, det er spørgsmål som tab af biodiversitet. Det er klimaforandringer. Det er noget, som uanset hvor meget man lukker øjnene, uanset hvordan man stemmer rundt omkring i verden, så er det noget, der ikke forsvinder. Det er noget, vi er nødt til at håndtere, og det skal vi naturligvis gøre på et kvalificeret grundlag. Det er vi nødt til at gøre på et vidensgrundlag, og hvor kommer det vidensgrundlag fra? Hvor er de data, som vi skal bruge til at forstå og håndtere de her store globale udfordringer? De er blandt andet i de naturhistoriske samlinger. Vi har en del af de naturhistoriske samlinger, men på verdensplan, alle de samlede naturhistoriske museer, der har vi en rigtig, rigtig stor del, faktisk den allerstørste del af det bevismateriale for vores viden om naturen, og dermed også det bedste afsæt for at kunne forstå og håndtere de store udfordringer, som vi står overfor. Derfor ser vi på vores samlinger ikke kun som reservedelslager til vores udstillinger, men vi ser dem også som et forskningsinfrastruktur, der skal være med til at løse nogle af de store samfundsproblemer, nogle af de store naturproblemer, som vi står overfor. Og det er noget, som vi skal gøre i fællesskab. Derfor, og det gør vi, og det gør vores forskere, og det arbejder vi med aktivt. Men vi skal også bruge vores museumsrum til at fortælle den historie. Vi skal bruge vores museumsrum til at fortælle, hvorfor det er så vigtigt, at vi investerer i naturhistoriske samlinger. Hvorfor det er så vigtigt, at vi sikrer, at vi kan oversætte vores naturhistoriske samlinger til et format, der faktisk kan bruges. Og hvordan gør vi det? Der har vi inden for de sidste 10-15 år fået udviklet nogle teknologier, som gør, at vi kan arbejde med vores samlinger på en måde, som vi ikke har gjort før. Vi kan analysere det genetiske materiale i vores samlinger, og derigennem få en information, som vi for 20 år siden end ikke drømte om. Og så er vi i dag i stand til at analysere rigtig, rigtig store datamængder, big data, som vi sikkert har hørt om. Men det kan vi altså ikke gøre, når vi bare går sådan en tur ned i samlinger, og så tæller alle vores biler. Vi er nødt til at få oversætte det til et format, som kan bruges og som kan analyseres, og som folk kan trække på, ikke bare fra vores museum og ikke bare i vores kreds, men globalt set. Vi er nødt til at gøre det til en global ressource, gøre vores genetiske materiale og vores og alt det andet materiale, som vi har, det store kvantitative materiale, gør det tilgængeligt for alle. Så vi har en fuldstændig åben ressource, der er åben for alle over hele verden, som kan bruges og som skal bringes i spil for, at vi har det bedst mulige grundlag for at håndtere de her store udfordringer, som vi står overfor. Vi gør vores del af det. Vi er også en del af et større internationalt netværk. Vi har en sammenslutning af 12 af de mest betydningsfulde naturhistoriske museer på internationalt plan i Europa og i Nordamerika, og vi har den samme dagsorden. At vi vil bruge vores naturhistoriske samlinger til at forandre verden, til at forandre måden, som vi bruger vores samlinger på, og til at være instrumenter til en forandring, så vi får et mere kvalificeret grundlag for at håndtere de naturudfordringer, som vi står overfor, og dermed også arbejde for en mere bæredygtig natur. Fordi selvom vi drømmer om andre planeter rundt omkring i universet, selvom vi også kan se, at vi nu inden for bare de sidste 5-10 år har fundet et hav af jordlignende planeter, så er der rimelig langt derude, og indtil videre, så har vi ikke rigtig andre chancer end den her jord. Så det handler simpelthen om at passe på vores eget livsgrundlag, men også livsgrundlaget for alle de andre arter, som findes på den her jord. Den situation, vi står i, den ser rimelig dyster ud. Der har været indtil videre 5 store
masse uddøder i jordens historie. De andre har haft eksterne klimamæssige og geologiske grunde. Vi står nu over for den 6. masseuddøde, og der er én grund til, at den foregår. Der er én art, der er ansvarlig for den, og det er vores art. Vi er heldigvis også ud over vores destruktive kraft, så er vi heldigvis også udstyret med en refleksionsevne, der i hvert fald, hvis vi bruger den korrekt, er i stand til at gøre noget ved det. Og det er her, vi blandt andet kan gå ind og bruge naturhistoriske museer. Jeg vil give jer en hurtig tur, og det bliver hurtigt, igennem vores ressourcer og vores samlinger. Vi har blandt andet, for at få oversat det her til en forskningsinfrastruktur, så har vi en national genbank, som en del af vores museum. Vi er også vært for noget, der hedder GBIF og DANBIF. Det er Global Biodiversity Infrastructure, som handler simpelthen om at omsætte vores naturhistoriske samlinger, vores observationer til datapunkter. Her der kan I se datapunkterne for Danmark. Over 11 millioner her, der ser I datapunkter for det globale netværk af datapunkter. Der er 550 hvad hedder det på dansk? Georefereret. Det er godt, der er nogle eksperter i datapunkter. 550 millioner. Vi har meget mere end det, fordi vi har en stor del af vores elementer i vores naturhistoriske samlinger. De er ikke engang med her. I får lige et hurtigt dyk, indtil jeg bliver stoppet, ned i vores samlinger, så I kan se, hvad det er for nogle ting, som vi har. Nogle af de ting, som folk de ikke ser her, så har vi noget af vores isbjørnekraniesamling. 800 isbjørnekranier, som er indsamlet over 200 år. Hvorfor vil man indsamle isbjørnekranier for 200 år siden? Der var man ikke klar over, hvad vi kan bruge dem til i dag. Noget af det, som vi kan bruge dem til i dag, det er, at vi kan over en 200 år periode, der kan vi måle antallet af tungmetaller og koncentration af tungmetaller i de her isbjørnekranier, og dermed få et ret præcist mål for, hvordan vi igennem industrialisering har påvirket naturen i et toprovdyr i det arktiske område. Og dermed så giver det også et rigtig godt mål for, hvordan vi har påvirket hele fødekæden og hele det arktiske system over 200 år periode. Det kunne man ikke forudse for 200 år siden. Og det er en anden vigtig pointe her, at vi kan ikke forudsige brugen af vores samlinger. Vi ved ikke, hvad det er, at fremtiden den viser. Vi har nogle rigtig gode idéer til, hvad vi kan bruge dem til. For 20 år siden anede vi ikke, at vi kunne anvende de her analyser til at analysere, til at kigge på samlingerne som store datamængder. Vi var heller ikke klar over, at vi kunne trække alt det genetiske materiale ud af dem i dag. Men det kan vi. Men hvad kan vi om 10 år eller om 50 år? Det ved vi simpelthen ikke. Vi er ikke klar over, hvad det er, brugen af de samlinger, de kommer til at være. Det er en anden grund til, at vi er nødt til at passe så godt på dem som overhovedet muligt. Fordi det, vi gør lige nu, det hjælper os til at træffe nogle bedre beslutninger i dag. Det hjælper os til at sikre et bedre grundlag for naturbevarelsen. Det hjælper til at sikre et bedre grundlag for planeten. Det kan vi nu ved at passe på dem, ved at udnytte dem rigtigt. Så kan vi gøre endnu mere i fremtiden. Og det er en anden grund til at passe på vores naturhistoriske samlinger. Jeg har 3 minutter, så får I nogle flere billeder. Så fortsætter I med, at I kommer til at se nogle ting, som ingen ellers ser i vores samlinger. Her en tur ned i hvalkælderen, hvor vi har 24 meter lang blåhval. Fantastisk styr. 2 meter længere end den, de har i London. Det er vi selvfølgelig vildt stolte af. Men vi fortæller det ikke til nogen. Det er noget, som vi holder hemmeligt. Og hvorfor er det en god idé? Det er det da heller ikke. Nej. Vi er alt for gode til at holde på hemmeligheder på vores museer. Vi har været alt for gode til at holde på de her hemmeligheder. Det her, som jeg har fortalt jer i dag, det er simpelthen en af de vigtigste historier, som vi kan fortælle som naturhistoriske museer. Det er nemlig noget af det, der gør, at folk de kan forstå vores direkte og aktuelle samfundsrelevans.
Det er jo et af de vigtige spørgsmål. Det er museernes samfundsrelevans. Det er, hvorfor er det, at vi investerer penge i museer i dag? Hvorfor er det, at vi vil investere penge i naturhistoriske museer i dag? Det kan vi fortælle, det kan vi fortælle igennem vores samlinger. Det skal vi simpelthen ikke holde hemmeligt. Vi har alt for mange fantastiske historier fra vores samlinger. Vi suser lige lidt videre i hvalkælderen, fyldt med dejlige store dyr, der er stakket op overalt. Og her, og ja, altså rigtigt, det er Bill Bryson, der lige var på besøg hos os i sidste uge. Og noget af det, han sagde efter sit besøg, det var utroligt. I er jo nødt til at fortælle alt det. Det her, som jeg har fået i løbet af de sidste 2 dage, den oplevelse, jeg har fået i løbet af de sidste 2 dage, den skal I give folk. Det skal I finde ud af, og det er nok den helt store udfordring, som vi har nu. Det er det, jeg har fortalt jer her. Og at komme ned og blive overvældet over den enorme mangfoldighed. Vi har 14 millioner genstande i vores samlinger. Den enorme mangfoldighed. At blive fuldstændig overvældet og opslugt af, hvor fantastisk naturen er. Fra billeder, der er så små, at du næsten ikke kan se dem. Og måden, man kønsbestemmer de her billeder på, det er ved at skære deres genitalier af, og så studere dem, og de er naturligvis mindre end billederne selv. Og så gå derfra, og så til verdens største dyr, blåhval, som er 24 meter lang. Den overvældelse, som man får der, hvordan bringer vi den ud til folk? Hvordan giver vi den til folk? Det er en af de store udfordringer, som vi har, og det er noget af det, som vi arbejder på. Og det er en af grundene til, at vi er i gang med at bygge et stort, nyt naturhistorisk museum midt i København, i Botanisk Have. Tak for det. Så kan du tænke over det. Jeg synes, det er flot. Et videnskabeligt tidsskrift om dagen, og 19 artikler i Nature. Men hvad betyder det, når nu egentlig børnene de bare er ved at klappe en isbjørn inde på det naturhistoriske museum? Det synes jeg er en af udfordringerne. Den kan du lige spekulere lidt over. Så er du velkommen til Flemming Friborg. Ordet er dit. Ja, tak skal du have. Jeg tror nu i virkeligheden, jeg sagtens kan råbe rummet op. Jeg ved ikke, kan I høre mig dernede? Den er lidt... Det kan I ikke. Nå, nej, godt. Okay. Jeg går ud fra... Tak for invitationen, selvfølgelig, til ODM. Og, det er altid en fornøjelse, og især en fornøjelse, når I jo med velberød har inviteret 3, der så skal battle eller ej, må man sige, det bliver til, men 3 fra 3 forskellige områder af det danske museumsliv. Den relevans, som jo ligger i Statens Naturhistoriske Museum, og det som Peter lige har gennemgået for os, er svært at konkurrere med for et hvert kunstmuseum. I det som Peter var fat i, er sådan noget med, at vi ikke passer på den her planet, så går vi stykker med hænderne på os. Den aktualitet, som Peter lige nu har fået forærende af den globale udvikling, vil jeg jo ikke gå så langt som til at misunde, fordi det er sådan set en sejr, som hvis du vinder den, så er vi alle sammen på den. Men jeg vil sige held og lykke, og jeg vil med stor fornøjelse og interesse følge det, der for alvor vel er det mest relevante overhovedet noget museum kan beskæftige sig med, nemlig hvordan kommer vi videre herfra? Kommer vi overhovedet videre herfra? Og hvad kan vi lære af den måde, som vi tidligere har forvaltet både viden, menneskehedens historie og den måde, vores naturlige ressourcer er fordelt på? Vi er jo kommet til et punkt, hvor vi i forhold til vores tidligste tider som mennesker, hvor naturen var noget, som mennesket måtte forsvare sig imod, så er det nu omvendt. Naturen forsvarer sig nærmest mod mennesket. Det har vi prøvet på museet, på biblioteket, hvor jeg kommer fra, lige nu at gribe fat i forbindelse med en udstilling, som ikke har noget som helst med økologi at gøre. Og dog. Vi har en udstilling med maleren Theodore Rousseau, som ofte lider den tårt at blive forvekslet med mindst 2 andre Rousseauer, nemlig Henri Rousseau, som maler sådan nogle billeder med jungle og tiger og sådan nogle ting, og så filosofen Jean-Jacques. Og han er ikke i familie med nogen af dem, har ikke noget med nogen af dem at gøre. Så det er sådan set en udfordring i forhold til, hvordan mobiliserer både samlingen, vi har nemlig 8 Rousseau-billeder i vores samling, og har dermed en af de største samlinger af Rousseau i verden faktisk. Hvordan mobiliserer både samlingen, fortælle publikum om en kunstner, de ikke aner, hvem er, og vise en udstilling, der dybest set består af træer set meget, meget tæt på. Den er heldigvis blevet modtaget rigtig, rigtig godt, i hvert fald af medierne. Kommer 376 gæster om dagen, det er ikke særlig mange. Jeg er ikke kommet for at pive, jeg er bare kommet for at sige, at der er muligvis en diskrepans mellem det, vi tror, publikum vil have, og det, vi selv gerne vil give publikum, og det, som samlingen rent faktisk rummer potentiale for at give. Og det er det sidste, som jeg i de senere år har interesseret mig meget stærkt for, blandt andet i en
nogle steder lidt forkert, tror jeg, modtaget kronik fra sidste, eller en omtale i Politikken fra sidste år, hvor jeg talte om, at det museerne manglede var hverken momentum eller evner, det er sådan set mere selvtillid. At man måske skulle kigge mere på samlingerne, hvad samlingerne indeholder, i stedet for at gøre forskellige krumspring i forhold til at finde en relevans, som museumsverdenen aldrig nogensinde, tror jeg, egentlig har haft fingrene i. Det er jo ikke sådan, at vi har tabt relevans som museer. Det er mere spørgsmål, at man altid må finde en relevans som museum, uanset hvad for noget stof, hvad for nogle materialer, hvad for nogle værker, hvad for nogle naturfænomener, man råder over i sin samling. Så er det vel vores fornemmeste opgave at sige, hvorfor er det her interessant? Det vil sige, hvis blåhvalen skal holdes hemmeligt, som du så fint leverede et stikord til, kan man sige, jamen, er der så en grund til det? Nej, det er der så ikke i det her tilfælde, men man kunne sige, hvis ikke der er en grund til, at den ikke bliver holdt hemmelig, så er der jo ingen grund til at smide niveau på folk. Det er også derfor alle de grimme ting, som vi jo alle sammen har i samfundet. Biblioteket har også imellem de 9.864 genstande en del grimme genstande. Men det er sådan set ikke det, der er kriteriet, at de grimme eller ej, det er sådan set ligegyldigt. Kan vi sætte dem ind i en sammenhæng, hvor vi mener, at vi er forskningsmæssigt, som er vores første kriterium, interessemæssigt, eller i får en eller anden form for relevans, som vi tilfældigt får kastet i hovedet af omverdenen. Et eller andet politisk emne, kulturhistorisk emne, et kulturelt emne, en debat, der er i gang, jamen så har museerne næsten altid et eller andet. Man kan sige, det her det er faktisk interessant, det minder mig også om. Og det kan være alt fra Plinius til rygvirvlerne på et større pattedyr. Det er sådan set ligegyldigt. Det som jeg i virkeligheden vil slå et slag for, det kunne givetvis et slag i luften, og især i den her forsamling, fordi det er svært, tror jeg, at finde nogen, som ikke vil nikke, mens jeg siger det her. Det handler om, det er vel at finde den undren og den sans for det vidunderlige og det fantastiske, som museerne er vokset ud af. Vi er jo alle sammen produkter af oplysningstiden, og i de sådan mere solbeskinnede dele af oplysningstiden, der var glæden og undren over verden faktisk ledord. Jeg tror, at vores helligste pligt overhovedet, og her bliver jeg næsten religiøs, vores helligste pligt overhovedet som museumsfolk, det er at finde den undren, først hos os selv, og så siden promovere den til vores gæster. Og jeg vil til hver en side sætte mig imod, selvom jeg formentlig ryger ind på hylden med uddøde dyr inde hos Peter, jeg vil sætte mig imod, at man betragter gæsterne som brugere. Vi har simpelthen ikke brugere på museerne. Det er noget brøv. Vi har gæster. Vi har folk, som vi enten inviterer ved at åbne dørene, og ved at lave enten mere eller mindre spektakulære udstillinger, eller på anden vis engagere deres opmærksomhed. Eller også så er vi så heldige, at vi har nogle gæster, som kommer af egen drift. Det findes faktisk. Jeg vil gerne aflyse den krise, der ligger i at sige, men folk kommer ikke på museet. Det er jo løgn for det første. I Danmark har vi jo aldrig haft, så vi kan næsten ikke få armene ned, eller burde i hvert fald ikke kunne, som museumsfolk over en bred kamp. Museumsbesøget er stigende, og har været det i årevis. Så hvad fanden er så problemet? Jeg tror i virkeligheden stadigvæk, vi skal tilbage til det der med selvtilliden. Vi er blevet så forvirret, tror jeg, mig selv inklusive, at de konstante krav, der jo også konstant veksler, fra det vi kalder samfundet, som vi jo alle sammen er en del af, omkring at være enten relevant, eller finde lige den rigtige målgruppe, eller analysere alle målgrupperne i forhold til hinanden, og så komme ud med et fint facit ud på den anden side af det. Det tror jeg overhovedet ikke, vi skal. Vores målgrupper er selvfølgelig ikke alle. Museer er heller ikke for alle, det er noget røv. Museer er for alle, men ikke for alle og hver. Det vil sige, det fordrer en eller anden form for interesse. Det er nogle gange sådan, at vi er nødt til at stimulere den interesse. Den er ikke naturligt. Det kan vi sætte ind på i forhold til de faglige midler, der står til vores rådighed. Men vi kan dårligt påvirke, hvordan folk føler og tænker omkring det at gå på museum. Her til morgen har Bertel Haarder netop offentliggjort de 20 kandidater til sin Danmarks Kulturkanon. Det er alt muligt. Nummer 20, det er hygge, for eksempel. Men nummer 1 var jeg ret optaget af, det er faktisk Danmark i verden. Så det er et fantastisk perspektiv, at vi på vores kulturkanon pludselig får foræret, at det handler om at kigge på, hvad er Danmark i forhold til resten af verden. Det er muligt, at der nogle steder i folkestemningen er sådan en lyst, lidt Brexit-agtig fornemmelse af, eller lidt Trump-agtig fornemmelse af, at vi må altså også hellere lukke os lidt om os selv. Der bliver det simpelthen den her mur. Vi må hellere lukke os inde. Men jeg tror ikke, den er på museerne. Jeg tror heller ikke, at det publikum, vi betjener i det her land, som bryster sig med rette af at være rimelig veloplyst, faktisk har den egentlige natur. Jeg tror, folk meget gerne vil os, og jeg er sikker på, at vi også vil dem. Samlingerne er vores største råstof, i den forstand, at jeg til hver en tid også, med fare for udryddelsen sådan lige om hjørnet, vil sige, at det handler om at ikke at finde på ting, som ikke har noget med det museum, vi nu hver især er nødt til at gøre. Vi må til hver en tid tage udgangspunkt som fagfolk i vores faglighed, og det vil sige, i det museum, vi nu engang, enten ved held eller dygtighed eller en kombination af havnet i. Der må man tage udgangspunkt i ting og sige, det er det her, vi har. Hvis ikke vi kan gøre den her interessante, så fortjener vi ikke at have de stillinger, vi har. De er nemlig per definition interessante. Og hvis vi læner os op af det der med undren, wunder i
det gode gamle Kunst- und Wunderkammer, som var museernes forløber, altså givetvis i starten kongelige eller fyrstelige samlinger, men dog i hvert fald samlinger, der var stemplet sammen af alle mulige mærkværdigheder. Men som startede museerne, og som startede hele refleksionen over den omverden, der omgiver os. Hvor man som et prisme kan sidde og vende selv den mindste lille bille, eller det fineste kunstværk, og sige, hvad betyder det her for mig? Hvad siger det om den kontekst, vi er vokset ud af? Hvad fortæller det mig om fortiden, nutid og fremtid? Hvis vi bare kan nå derhen, det der fromt ønske, synes jeg meget er noget. Samlingerne er overstoppet, som sagt. Og derfor kan man måske sådan helt konkret, hvis man savner lidt eksempler, vil man kunne sige, jeg tror, at museernes største aktiv i de kommende år, og et aktiv, som i høj grad er noget, man er meget opmærksom på blandt de enormt mange sponsorer og fonde, vi har i Danmark. Vi er nemlig ret heldige med den slags angår. En af de virkelig aktiver, vi har, det er at sige, at vi har nogle særlige måder at engagere vores samlinger på. Vi kan gå ind blandt andet ved hjælp af krydsdisciplinære tiltag, gribe fat i andre discipliner, både konserveringsmæssige, kulturhistoriske, mediefilosofiske, filosofiske som sådan, religiøse, og kigge på, hvordan kan noget, der starter med et kunstværk, hvordan kan det rent faktisk udvides til næsten som sådan en vortex, der bliver ved med at snurre rundt, at fortælle os noget essentielt om verden. Vi har prøvet sådan i de små år, de senere år, på biblioteket, med ret stort held også i forhold til at engagere sponsormidler, donatormidler til det, og vi prøvede både på den arkeologiske front og på den kunsthistoriske med det. Vi har taget udgangspunkt, som vi altid gør, når vi laver udstillinger på museet, i samlingerne, både Rousseau-udstillingen, som jeg lige taler om nu, som vi talte om før, som er aktuel i øjeblikket, som vi har lavet sammen med Getty-museet i Los Angeles, hvor man altså tager udgangspunkt i de 8 værker, vi har, samler 50 andre værker, kigger på, hvad er det for nogle udsagn, forhold omkring natur, som de her billeder i talesætter. Udover vi jo ikke dermed prisgiver selv deres kunstneriske værdi. I det under, eller den undren, som jeg taler om, underet i Wunderkammer, der ligger jo netop også, at tingene har en egen æstetisk værdi. Det er ikke så legitimt i en sådan postmodern eller postmodern samfundsstruktur, hvor både dannelse og ideen om, at æstetik og sådan noget, det er enten for de fine, eller også er det for fint for alle, og ikke noget, man i virkeligheden burde rode med. Det skal helst enten sige noget om samfundet, som vi alle sammen har hørt i danstimerne, eller også så skal det på anden vis have en relevans, der ligger ud over værkets æstetiske værdi. Og æstetik kan altså også være blåvaler. Jeg taler ikke kun om billedkunst, jeg taler om alt, hvad museerne roder med. Tingene har en iboende kraft og en styrke, som jeg vil blive ved med at sige, selvom det måske lyder gammeldags for et neomarxistisk perspektiv, så vil jeg sige, at det er stadigvæk ekstremt interessant, og det er i høj grad også det, der trækker publikum ind. Det er fascinationen ved ting, man enten ikke kender, eller ting, man kender så godt og skatter så højt, fordi de netop har den kraft, den udsigelseskraft, som det fantastiske, smukke og æstetiske objekt har. Udover Rousseau-udstillingen, så har vi i de senere år lavet nogle eksperimentale arkeologiske udstillinger. En udstilling, som netop slutter her den 28. november, der hedder Hustomerium. Det er der ikke nogen, der siger, uden at have øvet sig på det. Men det er en lille lokalitet uden for Rom, som ingen kender. Argumentet for at vise udstillingen, som rummer et antal grave, der fik os over 800 år, var simpelthen at sige, at vi sammen med foreningen Liv og Død, der arrangerer begravelser og også debatterer, hvordan mennesket forholder sig i Danmark til døden i dag, og sammen med konservatorer, live udgravninger fra stedet, hvor vi undervejs, både fysisk på museet, i kraft af de laboratorium på en udstilling, men også transmitteret via satellit fra stedet i Italien, lige uden for Rom. Ikke dagligt, men ofte der bliver fundet noget, kunne rapportere fra det. Og dermed engagere publikum i en proces, den langsommelige og ellers kedsommelige proces, som museumsgæster ellers aldrig ser. Det er, at man bearbejder fund, pusser dem af, renser dem op fra at være brune, grimme, uformelige ting til at blive smukke kobber og guld armbånd. Den proces lagde vi frem som en del af udstillingen. Det blev vi ikke blev gjort på nogen gimmickagtig måde. Ideen var netop at sige, at folk kunne gå ind undervejs og spørge konservatorerne, hvad det var, de foretog sig, og de ville så afbryde deres i øvrigt fastlagte videnskabelige arbejde. Det var ikke et teater, det var rent faktisk et stykke arbejde, de lavede, for at så forklare publikum om, hvad der foregik. Så er altså en slags brugerinddragelse, selvom det er gæster, vi har, men en inddragelse, der handler om at vise folk tyngden og dybden i de her ting. Vise dem både det kedelige og det fantastiske, der følger. Vi har også en kommende udstilling, der handler om Sicilien, om skatte fra omegnen af havet omkring Sicilien. Vi vil kigge på, hvordan marinarkæologi og marinbiologi hænger sammen, og hvordan forskellige måder at tolke fundene på har ændret sig med moderne teknik. Så på den måde prøver vi selvfølgelig at aktualisere, prøve at inddrage, prøve at nedbryde de
grænser, som vi mange gange hører fra kritikken, når den er skarpest, tit er nogle museer sætter op for sig selv, nemlig at man er verdensfjern eller ikke rigtig rører ved jorden, hvor man går, eller også sidder sådan lidt småisoleret i et elfenbenstårn og hygger sig med sine ting. Jeg synes, at vi i Danmark i meget, meget høj grad kan skyde en pæl igennem den beskyldning. Der er ikke nogen i selskabet her, eller i det danske museumsrum, som sidder og hygger sig og får lov til at sidde og hygge sig på den måde. Jeg synes, den legitimitet, som ligger i, at vi arbejder dybt med vores samlinger, og at vi hele tiden vender og drejer, hvordan vi bedst muligt kan lægge tingene frem for publikum, ja, det er sådan set det, der er hele vores museale raison d'être. Om det så lugter af oplysningsfilosofi, eller af dannelse, som er et af de andre ord, vi ikke bryder så meget om nu, ja, det er så bare ærgerligt. For jeg tror, at den dannelse er noget, som publikum rent faktisk efterspørger. Jeg tror, at publikum gerne vil dannelse. Og jeg bilder mig ind, jeg har været personligt i hvert fald igennem den karriere, som lidt så fint opsummeret, glædet mig mest, når det lykkedes at vågne op selv. At man selv opdager ting, man opdager nye ting i processen. Det er ikke selve research-processen, men selve det at vise det frem, lægge det ud til publikum og have den dialog med publikum om tingene. Det er det, der er det rigtige livgivende i sammenhængen. Så på den måde er samlingerne lige så levende, som vi gør dem til. De er lige så levende som os selv. Det er bare et spørgsmål om ikke at sige, vi kan ikke, vi tør ikke, vi ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre, vi skal spørge nogle andre, eller endnu værre, vi skal spørge publikum. Jeg bilder mig ind, at publikum ikke aner, hvad de vil have, i hvert fald ikke i detaljer. Jeg tror gerne, de vil forbløffes, forbavses og forundres. Og jeg synes, de 3 forord er nogle af de bedste ord, vi kan mobilisere som museumsfolk. Det er sådan set sag nummer 1 for os overhovedet. Ja, det var sådan set umiddelbart det for mig. Jeg ved ikke, om det var også 13 minutter og 10 sekunder. Tak. Husk at samle spørgsmålene op. For som sagt, så når Thomas har haft sine 15 minutter, så holder vi lige en 5 minutters stræk benpause og luft ud pause. Og så tager vi debatten bagefter, og jeg håber selvfølgelig, at der er en livlig debat, når vi starter igen. Så Thomas, ordet er dit. Jeg går formiddag, og tak for invitationen. Om der bliver meget battle, det ved jeg ikke. Jeg tror egentlig, vi er ganske enige. Jeg ser det i hvert fald, der nikkes rundt omkring. Så spændende, om det også er det, når jeg nu har sagt, hvad jeg vil sige. Men jeg tror egentlig helt grundlæggende, at det er vigtigt at erkende, at museer, det er ikke bare en firkantet kasse, alt kan puttes ned i. Museer er forskellige, og tak for det. Og de bør være endnu mere forskellige, og de bør udvikle sig endnu mere forskellige de kommende år, tror jeg. Jeg vil godt begynde med et par historier, som gav anledning til, at jeg begyndte at fundere lidt over samlingernes rolle og museernes rolle, da jeg for mange år siden for første gang kom til et godt kollegamuseum i det nordlige England. Beamis hedder det. Der stod vi, og jeg havde nogle gæster med rundt, og så kom vi ind, og det er et åbent museum, ligesom det gamle by, og der kom vi ind i en bank, hvor der så stod en bankmand af 1913, og fortalte om, hvordan banken fungerede, og så tog han en gold sovereign frem, og det er en enormt flot mønt, og den er meget værd, og så en af mine gæster fik lov til at holde den i hånden, og sagde, hvordan tør I dog lade mig holde den i hånden? Hvortil min kollega fra Beamis sagde, Søren, der er jo 1000 af dem out der. Hvad er problemet? Hvis der er en, der forsvinder, jamen, så kan vi bare købe en ny. Den er ikke specielt unik. Den er ikke noget specielt. Det er en enormt fin mønt, og den er dejlig at røre ved, den er dejlig at opleve, men så er det jo heller ikke mere. Til gengæld, så kan jeg se, at du har en fantastisk glæde ved at få lov til at holde den. Det var den ene ting. Den anden ting var, at vi også fik præsenteret museet på den måde, at de har The Regional Resource Center, som er et sted, hvor de har billeder, hvor de har studiegenstande, og hvor de har dokumentation omkring samlingen. Og så har de det store Open Air Museum, hvor folk ligesom kan næsten leve med det, der hedder Immersive Experiences på engelsk i dag. Og det udtrykkes min kollega på den måde, this is the museum and this is the theater. Men det afgørende er, at der er sammenhæng i tingene imellem de to områder. Den sidste ting, jeg vil nævne deroppe fra, det var en diskussion om, hvad der egentlig styrer museerne. Og der fik jeg formuleringen, som jeg har tænkt meget over siden, at museerne skal ikke være market-driven, det skal være mission-driven. De skal være driven af noget, som vi som fagfolk kan se er væsentligt. Ikke for museet, men væsentligt for den tid, vi nogle gange fungerer i, for det samfund, vi nogle gange fungerer i. Så det der med mission-driven, det er meget vigtigt, synes jeg. Omkring samlingerne,
så er det jo helt klart, at museerne de er baseret på samlinger. Men jeg vil sige, at det første og øverste mål for museerne, det er ikke at opbygge samlinger. Det er at få et eller andet afknyttet ud til et publikum i nutid og i fremtid. Noget, som kan være væsentligt, relevant, i et eller andet glæde, eftertanke, forundring, hvad det måtte være, til det publikum, der måtte være. Men det gør man på baggrund af den materialitet, genstandene, helhederne, stofligheden, altså samlingerne, samt at man kan holde styr på dem, de er registreret, de er bevaret, nu er på vej igennem de 5 pinde, og så til sidste, så skal der opbygges viden omkring de her ting også. Der har vi alle de 5 søjler, men i min museumsbog, der er det formidlingen, det publikumsorienterede, der er og bør være det overordnede og det styrende. Samlingerne er naturligvis ikke vigtige, fordi de er museernes rigdom og særkende, selvom de også kan være en klods om benen, fordi de er tunge at vedligeholde. De er den langsigtede investering i fremtiden, og de er definerende som ramme for museernes tema, virke og aktivitet. Men det er vigtigt, at de ikke er målet, de er midlet. Jeg vil prøve at komme lidt tættere på Den Gamle By, som jo både er et open air museum, men som også har en lang række klassiske samlinger. Jeg vil her berøre 2 aspekter, proveniens og bevaring. Og jeg tror, at vi i vores måde at drive museum på, som altså bare er en blandt mange, der støder vi nok an mod nogle opfattelser af proveniens i vores arbejde med helheder i form af at skabe huse, hjem, butikker osv. Et hus kan ikke genopføres, uden at der er et element af rekonstruktion. Det må være vores måde at gøre det på, selvom der historisk set har været kritik af modellen. Men mange vil sige, at den rekonstruktion, det element af noget nyt eller anderledes, eller noget, som ikke har hørt til det oprindelige hus, det er forkert. Det samme gælder med de hjem og butikker osv., vi genskaber. Fordi der sætter vi forskellige provenienser sammen. Det kan være, at en del kommer fra et sted, en anden del kommer fra et andet sted. Så det vil sige, at de ting har oprindeligt ikke hørt sammen. Men set fra vores stol, så er det altså ikke tingene, der skal bestemme, men den faglighed, som museumsfolkene har, og den viden, som museumsfolkene har, det kan gøre, at de kan sætte de her ting sammen, så det bliver en relevant helhed, som kunne have eksisteret. Hvis vi ser på bevaringsaspektet, så har vi nogle helheder, hvor mange rækker langt tilbage i tiden, helt tilbage til renæssancen, det er langt tilbage for os, og mange af tingene er ganske sjældne. Dem passer vi naturligvis på. Dem skal vi passe på, ikke bliver skadet. Derfor ser man også rundt omkring i Den Gamle By nogle irriterende glasafskærmninger, som altså er vilkårene for, at vi kan passe på de her samlinger. Men en meget stor del af det, vi har samlet ind gennem de senere år, er samlet ind med henblik på, at folk kan gå ind og opleve det, man ligesom kan føle, at man går ind i den virkelighed, som vi nogle gange skal udtrykke. Som mange af jer nok ved, så har vi gennem de senere år arbejdet på at opbygge det, man kunne kalde Den Gamle By. Et bykvarter, der viser efterkrigstidens Danmark med særlig fokus på 60'erne og 70'erne med afsæt i årstallet 1974. Der har vi mange forskellige elementer. Vi har nogle meget enestående helheder, som vi selvfølgelig passer ekstra meget på. For eksempel har vi arvet et helt hjem fra en tidligere skoleinspektør i Klampenborg, Bodil Sneum. Og det var alt, der var der. Hun har ikke smidt noget ud de sidste 40 år. Vi tog faktisk det hele hjem. Det var ganske exceptionelt. Så der har vi en enormt stærk proveniens. Og det vil så sige, at det ikke er et af de steder, hvor man går på tæpperne, hvor man må sidde i stolen og hvor man må pille med tingene. Der har vi lavet nogle lidt diskrete afspærringer. Men andre steder, der lader vi folk gå ind i hjemmene. Det er, når vi for eksempel i kollektivet fra 1974 har genskabt, hvordan det kollektiv så ud på det tidspunkt i samarbejde med de folk, der boede der. Der er måske en del genstande fra kollektivet, der er bevaret, og dem lader vi så stå der. Men ellers er meget af det, for eksempel et antal ølkasser, spånreoler og sådan noget, det er noget, som vi har fundet tilsvarende i samarbejde med dem. Og her sker der jo ikke noget ved, at folk de går ind, de sætter sig i stolene, de prøver de forskellige ting, hvor Den Gamle By ligesom bliver en slags tidsmaskine. Og andre steder, der må man bladre i LP-bladerne. Man må læse et Anders Sand-blad, eller kigge i ugens rapport, hvis man har lyst til det. Man må prøve at drejeskive telefonen, og man kan ringe fra lejlighed til lejlighed i øvrigt.
Vi synes, det er vigtigt, at publikum får den oplevelse, for den omslutter det på en helt anden måde. I Café Bonix, som er et konditori for Åben Rå, der kan man komme ind og sidde i stolen og få serveret gåsebryst eller napoleonskage med filterkaffe eller 1974 til. Og man må sidde i de originale stole, og skulle de gå lidt i stykker, jamen for søren, så reparerer vi dem akkurat som Café Bonix selv ville have gjort det for ganske få år siden. Og på jazzbaren Ben J, der har vi om fredagen udskænkning. Man kan købe Aarhus-sæt, det vil sige Arnbitter og Sears øl. Og der spilles jazz, og ved stambordet og i baren, der må der ryges. Det er en meget mærkelig måde at lave museum på. Jamen det er nogle gange vores måde, og de her møbler, de tager nu ikke sønderlig skade, kan man så sige, fordi de er ret solide. Det er jo jazzværd syn for 70'erne. Så de her ting, som kan slides og som kan gå i stykker, de er jo noget, som man bare kan skaffe igen, som ikke er unikt. Så kommer der nok på et eller andet tidspunkt en situation, hvor det bliver svært at skaffe ølkasser, hvor det bliver svært at skaffe flere numre af ugens rapport, eller hvad det nu måtte være. Og så er det jo klart, selvom vi har indsamlet nok af dem til lang tid og langtidsslitage, så på et tidspunkt bliver der selvfølgelig sagt stop. Og så bliver det en del af de gamle, som man så skal passe på. Der er imidlertid én ting i øjeblikket, som vi har under glas, og det er en stor sjældenhed fra begyndelsen af 70'erne. Det er nemlig slikpapir og andre emballager. Det er sådan noget, der er virkelig svært at finde. Så dem har vi lagt i en skraldespand og så sat glas over. Så det er sådan set en skraldespandsmontre, kan man sige. Jeg vil også nævne, at den gamle by fra gammel tid har nogle klassiske og ganske fornemme genstandssamlinger. Dragter og tekstiler, ure, sølvtøj osv. Det er nogle fine samlinger, som vi udstiller på den helt klassiske måde i morgentrømme, tyverisikring og så videre. Det er sådan, det skal være. Hvis jeg skal summere op, så vil jeg sige, at vi arbejder efter det princip, at vi ikke laver museum med hensyn til genstandene eller fortiden, for fortiden er slut, og genstandene er døde. Nej, vi laver museum for mennesker i nutid og i fremtiden. Og rent praktisk, i dag så samler vi kun ind, hvis vi har konkrete planer for eller kan forudse en eller anden form for anvendelse af genstandene eller samlingen. Vi mener, det er vigtigt at differentiere mellem forskellige genstands- og samlingstyper, alt efter om de er enestående eller de er lette at erstatte. En museumsgenstand er jo ikke bare en museumsgenstand, selvom regneartsfolket i Rigsrevisionen tilsyneladende opfatter en museumsgenstand som en museumsgenstand. Vi mener også, at museer er forskellige, og det er kun godt, hvis forskelligheden bliver større, og det tror jeg jo, at den gør. Men vi skal huske, det synes jeg også er vigtigt, når jeg nu ligesom har sagt, at samlingerne ikke er så vigtige, så er det vigtigt at sige, at de er sgu vigtige. Fordi museerne har grundlæggende noget at gøre med stoflighed, materialitet og det tredimensionelle, selvom det ikke er selve formålet. For det er, formålet er selvfølgelig, at museerne er til glæde for menneskene nu og i fremtiden. Men når jeg betoner stofligheden og materialiteten, så er det for at understrege, at jeg synes, man skal passe på, at man ikke kommer til at gå for meget op i projektion, animation og iPad. Grundlaget er det fysiske, the real thing. Men museumsgenstandene er ikke hellige. Det synes jeg er vigtigt at holde fast i. Det er mennesket, vi driver museum for. Slut. Ja, lad os se, om der kunne komme nogle spørgsmål. Jeg synes, at jeg skulle godt lige komme op og stå og få lige til hjernen. Så klapper jeg, når der er gået 5 minutter, og så sætter vi os ned, og så skal I selvfølgelig have et skarpt spørgsmål klar hver. Hvad er det? Det er jeg. Henrik Slæg, Naturhistorisk Museum i Aarhus. Jeg har spørgsmål godt, Peter. Vi er jo i år udsat for statsrevisorernes revisionsrapporter omkring vores samlinger, og det ligger meget om, at vi generelt på de danske museer har samlet alt for meget ind, og vi skal skille os af med dem, og vi skal lave samlingsstrategier osv. Og så samtidig så siger du, Gud jo, vi kan ikke forudsige brugen af vores samlinger. Hvordan hænger de to ting sammen? Hvordan kan vi lave en indsamlingsstrategi, når vi ikke ved, hvad vi kan bruge vores samlinger til 100 år? Hvordan arbejder I med den slags? Ja, vi er nødt til at overlade det til eksperterne. Til dem, der ved, hvad de taler om. Og det er det her tilfælde. Det er altså os. Nu tænder vi lige videre. Det er jeg helt enig i. Altså, det kan ikke være sådan en sovjetisk 5-årsplan, der ligesom definerer sådan noget. Det er helt klart, det må være de museer, der sidder og har hjertet på rette sted for de ting, de nu arbejder med, der vurderer. Og det kan godt være, at der ikke bliver et samlet billede, fordi man ikke ligesom har det nationale overblik.
Men det er så det, og hvorfor skal man egentlig have et nationalt overblik? Det er måske snarere et internationalt overblik, der er interessant. Ja, jeg vil ønske, at jeg kunne være uenig, fordi det skal jo være. Det er altså meget svært, når man får studeret de her ting på den her måde. Selvfølgelig er det os, der skal sørge for det, og vi skal ikke spørge nogen om det igen. Min pet peeve omkring brugerinddragelse skal ikke dernede, hvor man skal bestemme, og det skal politikere heller ikke bestemme, hvad vi samler ind. Et kerneeksempel fra mit eget museum, biblioteket, fandt i 1986 alle skulpturerne af den franske salons mestre frem ned fra kælderen. De blev kylet i kælderen i løbet af 50'erne og 60'erne, hvor man bedre kunne lide Gerhard Henning og Kai Nielsen og modernisme og Picasso og Matisse og sådan nogle ting. Og alt andet var så blevet kylet ud med badevand. Så Clissanger, Marquest, Delaunay, alle de andre i dag fuldstændig mere eller mindre berettiget glemte billedhugger hører til historien, og ikke bare hører det til historien. De er sindssygt godt selskab for Rodin og Meunier og for os andre, for at se i forhold til både Thorvaldsen og klassicismen, men også i forhold til billedhuggerkunstens udvikling. Udover at de faktisk også har nogle æstetiske egenkvaliteter. Nu er de stillet op i noget, vi kalder fra blok til krop, som fortæller hele skulpturens udvikling fra ca. 1800 til 1960. Det havde ikke kunnet, hvis man havde fået sin vilje dengang og sagt, at det der skal arkiveres i den sorte plastsæk. Det havde man lyst til. Der var museumsfolk, jeg vil ikke nævne nogen navne, men museumsfolk og styringsfolk, der i løbet af 70'erne sagde, kan det ikke bare destrueres? Lykkeligvis så tog museet sin bevaringsopgave alvorligt og har en konservator gående fulltime til at istandsætte det her nu. Så skal der så også det er faktisk i okay stand nu, men hele ideen om, at det ville have været tabt, hele det ville have været forsvundet, hvis man bare havde lavet en bureaukratisk tankegang. Vi har jo kollegaer derude, der mener, at de kan skille sig af med 50% af deres samling. Ingen navne, men Roskilde Museum mener, at de godt kan skille sig af med 50%. Jo, det har været i avisen, og det er en debat værd, fordi politikerne vil jo gerne tage den, og så bliver der plads i magasinerne. Thomas, hvad mener du om det? Du har jo en frygtelig masse gamle på os. Det er rigtigt. Og jeg siger også, at museumsgenstande er ikke hellige. Jeg vil så også sige, at det er et hugens ressourceforbrug at skulle kassere i samlingerne. Samtidig så er det samtidig lettere at bevare dem. Hvis det er store hestevogne, så går det måske forholdsvis let. Men det er jo svært det der, og der er der ingen tvivl om, at der er samlet alt for meget ind. Og jeg ved ikke, om der er 1 million stenøkser, eller i hvert fald flinteflækker, og der er mange stolpehuller, og der er utrolig mange Madame Blå kaffekander osv. Og det er da rigtigt, man behøver ikke gemme det hele. Men på den anden side sker der egentlig så meget ved at gøre det. Eller lad det enkelte museum måske selv kassere i det. Selvfølgelig ikke sådan, at man bare kasserer hovedkuls, men sådan, at man har muligheden for eftertænkning og dobbelttjek. Men jeg ved det sgu ikke, men jeg tror, der kan være relevant at kassere nogle ting, i hvert fald forstået på den måde, ikke nødvendigvis at bevare alle ting, men man skal også passe på det område. Lige en kort replik for Peter, inden vi giver ordet til Flemming. Ja, altså vi har nogle kriterier, som vi godt kan arbejde med, når vi kigger på. Der er nogle ting, som vi kan skille os af med. Det vigtigste for os, det er, at vi har de meste data, der skal til. Vi ved præcis, hvor en genstand den er indsamlet. Vi ved, hvornår den er indsamlet. Når vi har de data, så har den her genstand videnskabelig værdi. Hvis vi ikke har de der data, så kan det være, at den genstanden den er utrolig flot. Og så vil vi måske gerne udstille den alligevel. Eller vi bruge den i skoletjeneste til formidling. Men hvis den er rigtig grim, hvis den ikke har nogen videnskabelig værdi, så er der nogle ting, som vi også kan skille os af med. Men det er nogle helt andre kriterier, end bare at sige, ja, okay, er der virkelig brug for det? Kan vi ikke skære ned på halvdelen af magasinpladsen? Det er simpelthen det, der definerer det er, om det har en videnskabelig værdi, og vi kan se, at det har den videnskabelige værdi her, eller om der er en udstillingsværdi, eller en formidlingsmæssig værdi. Og så er vi faktisk nede på, at der er meget få ting, som vi er i stand til at kunne skille os af med. Der er ikke mange af valerne, der forsvinder, kan jeg forstå. Jeg talte kort i mit indlæg omkring det der med oplysningsfilosofien, som vi alle sammen er vokset ud af som museer. Der må man jo sige, at oplysningsfilosofien var et heroisk, men fra starten dødsdømt forsøg på at katalogisere alting. Det kan vi selvfølgelig ikke. Men vi skal jo heller ikke ryge over i den rene utilitarisme, hvor vi med diverse byråkrater in mente tror, at vi kan katalogisere os ud af alting. Nu har vi det på plads, nu har vi det på plads, men det der falder lidt ved siden af, eller hvis vi har 10 af de der allerede, så er den nok hjemme. Det handler det ikke om. Det handler også om genstandens fortryllelseskraft. Altså igen,
med Max Webers ord fra 1905, når staten ikke længere, eller når et stort overordnet styrende system ikke længere kan se magien eller finde mening i tingene, så instituerer et system, hvor alting ensrettes. Og der siger jeg ikke, vi er. Jeg siger bare, jeg synes som museumsfolk har vi en pligt til at sige, vi vil gerne give afkald på det store billede, men vi vil ikke desto mindre som modsætning til det, eller som erstatning for det, sige, i det lille bitte billede, i den brustagtige Madeleine-kage-effekt, i at dreje en enkelt genstand og sige, prøv at se, hvad vi kan få ud af det her. Ja, det er der vores evner for fortrydelse i virkeligheden ligger. Og det er der altså ikke rigtig skrevet ind i regnark. Det er bare ærgerligt. Smukt sagt. Spørgsmål dernede fra? Ja, altså Thomas Simonsen, Naturhistorisk Museum. Jeg har egentlig 2 ting. Først vil jeg godt svare, at jeg har en ligestiftet på. Jeg har ikke tid til. For at følge op til det, der siger, at vi har tit kun mødt til at sige, at de har ikke nogen videnskabelig eller udstillingsmæssig værdi, så uden med det. Men vi kan også have ting, der måske falder inden for vores område, der har videnskabelig værdi. Så er vi pligt til at finde et andet godt hjem for, der vil udnytte den videnskabelige værdi. Vi kan ikke beholde alting selv, men vi gør så for, at det bliver i museumsverdenen. Det gør ikke med Danmark, det gør ikke udlandet. Så sidder jeg, nu har vi set senere, at jeg er på et tekstsamling på Naturhistorisk Museum. Vi har brugt en stor artsamling, som vi ikke har ro til. Hvis ikke der er andet, men det ikke til. Faktisk er det skabe ikke, som de fund på talen kommer med selvfølgelig. Men det er vigtigt at beholde et eller andet sted i videnskab, beholde det, der er videnskabeligt værdi. Gør politikerne, så jeg siger, at det har de ikke forstand. Det andet, jeg godt vil sige, det er sådan til dig. Det var noget, der fandt meget hurtigt, at du sagde, en 20-årig ikke er interesseret i det her. Det er noget, de har fået af, jeg så vil sige, inden det er lavet hjemmefra. De 6 år, så jeg synes, det er vildt spændende. Kom on, det er jo for at provokere. Jeg ved også, når vi går i zoologisk have, så handler det om de søde dyrebørn. Lad nu være. Altså. Det er også, at det kommer på noget godt forberedt. Jeg vil gerne lige følge op på det, du siger, at det ikke er nødvendigvis er hos os i vores hus, at vi skal holde den her del af samlingen. Det er et punkt, som er utrolig vigtigt for vores samling på vores museum. Det er ikke Københavns Universitetsmuseum. Nu er det alt det, vi har, det er jo statens ejendom, men det er ikke noget, der sådan er, der bare skal være i København. Ligesådan som de øvrige naturhistoriske samlinger, det er heller ikke nogen private, lokale samlinger. Vi føler nok, at vi har et privat ejerskab for det, men jeg tænker heller ikke, at vores nationale samlinger, det er vores nationale ejendom. Det er noget, som vi skal holde for os selv, som kun det kommer os ejer, som skal komme os selv til gode. Det er en global ressource. Mange af vores genstande, når vi hentet fra rundt omkring fra hele verden, hovedparten af vores samlinger, de kommer fra andre steder end fra Danmark. Der er også andre udenlandske museer, der har indsamlet materiale fra Danmark. Alt det her, det udgør en global infrastruktur, det udgør en global ressource, som vi har en pligt til at give fri, som vi har en pligt til at dele. Så en af vores vigtigste opgaver som Naturhistorisk Museum, det er, at vi får skabt de forbindelser mellem museerne, og vi gør vores samlede ressourcer, vores samlede samlinger, gør dem fuldstændig frit tilgængelige. Det er også en måde, så vi kan håndtere et af de rigtig vigtige spørgsmål, nemlig repatrieringsspørgsmålet. Der er masser af steder, masser af lande, hvor vi ikke kan repatriere genstandene, fordi de simpelthen vil gå til grunde i løbet af ganske kort tid. Men vi kan lave en digital, og vi kan lave genetisk repatriering. Vi kan give tilbage alt det, som vi har været ude at hente, ved at stille det fuldstændig åbent til rådighed for som en åben ressource. Og det er simpelthen en af vores vigtigste opgaver. Ja. Flemming, du kan ikke undgå at få det der spørgsmål, fordi du lavede det der, var hovednavnet i den artikel, Camilla Stockmann skrev om. Måske lidt mere. Det blev i hvert fald trykket som en meget elitær museumstilgang. Du kommer jo også fra et sted, hvor der er nærmest guldvandhaner. Ja, der er faktisk guldvandhaner, må vi lige se. I Carlsberg Bibliotek. Hvordan har du det med sådan, for jeg er sikker på, jeg ved også, at nogle af vores kollegaer, der svarede dig i medierne, og synes, du var altid noget elitær, og du ville tabe mange på gulvet med den elitære tilgang. Du synes det ikke for dagen. Jeg synes nu nok, det er noget andet, du siger i dag, men kan du ikke lige give det der på med på vejen, for det er jo dine kollegaer, du gik lidt op imod jo også. Nogen i hvert fald. Altså nu er jeg jo altid prisgivet, selvfølgelig, når man går med åbne øjne i det, når man vælger at udtrykke sig på den måde, jeg gjorde i politikken. Jeg kunne skrive en kronik i et fagblad, og så var der alle jer måske, der havde læst det, og det havde også været fint.
Men når man går ind på de vilkår, så må man også finde sig i, at nogle af tingene bliver spidsvinklet. Hvis ikke man spidsvinkler det selv, hvad jeg så afgjort gjorde, så bliver det spidsvinklet af journalisten. Så Stockmann havde et fint dag, og det var fint nok. Men der blev samtidig sådan fokuseret lidt for meget på, at det var en eller anden form for kampskrig imod navngivende kolleger, blandt andet Mikkel Bog på Stanford med kunst. Og det var overhovedet ikke det, der var hensigten med det. Så jeg er sådan set ikke gået i kloster som fanden, når han bliver gammel her. Jeg mener stadigvæk det samme. I forhold til det elitære, tror jeg, vi er nødt til at dele op i to ting. Når man siger elitær i Danmark, det er næsten det værste, man kan være. Næst efter gammeldags, som helt klart i øjeblikket. Og jeg er begge dele, baseret på det her indlæg i hvert fald. Det var sådan det, som de der 8-10 stykker, der reagerede blandt kollegerne. Dem, der ikke reagerede, eller kun gjorde det til mig, de sagde tak for kronikken, vil jeg så sige, ikke fordi jeg vil fejre mig selv, men bare at sætte det i perspektiv og sige, at jeg tror stadigvæk, at jeg sagde noget relevant. Det kan så godt være, at man med rette, hvis man deler det op det med det elitære og siger, at er elite noget med penge. Det er tit meget forbundet med kunst, især kunstmuseer, men med museer i det hele taget. Eller også er elite noget med ånd. Eliten er enten dem, der har mange penge, eller er meget kloge, fordi de tit har mange penge, og det kan købe sig viden. Det er selvfølgelig forbandet ærgerligt. Det er så bare et vilkår, der er sådan socialt, som vi er nødt til at forholde os til. Men jeg vil til hver en tid modgå en eller anden i luften hængende beskyldning, sådan polemisk fra din side omkring, at jeg kan vel nok sagtens sige det, fordi jeg kommer fra en privilegeret position. Det vil sige netop hovedideen i mit oplæg i politikken, og så være senere belage med yderligere ord i et oplæg i Carlsbergfondets overskrift, er jo, at vi alle sammen sagtens kan. At det sådan set ikke var noget, der var det rige, i sammenligning med så meget andet i hvert fald, rige museum beskåret. I øvrigt vil jeg sige, at vi skal søge på linje på vilkår med alle andre om penge. Det er altså ikke sådan, som vi i modsætning til mange, som mange tror, hvor alle pengene er i Carlsbergfondet, og sådan er det. Carlsbergfondet støtter os massivt, det er rigtigt, men når vi skal lave udstillinger, når vi skal lave regulær forskning, så er det altså uden for Carlsbergfondets kasser, vi henter penge. Så i den sammenhæng vil jeg sige, ja, selvfølgelig er det privilegeret, men i forhold til debatemnet, som var, hvad kan vi gøre med samlingerne, er samlingerne og vores museale selvforståelse, museale horisont, noget, der er udfordret af det, vi kalder en omverden, som vil os noget andet. Jeg mener, at stadigvæk det er de samme regler, der gælder for os alle sammen, om vi har mange penge eller få penge. Og det er den samme talentmasse, som jeg heldigvis synes, jeg kan se rundt omkring, og den er ikke ligefrem proportional med mængden af penge i en given organisation. Jeg skrev, at i Skive og i Skjern og på Louisiana og på biblioteket er vilkårene sådan set de samme i forhold til, hvordan vi adresserer publikum, og i forhold til, hvordan vi forvalter vores talenter. Og talenter er ikke som dengang i Bibelen penge, men rent faktisk evner. Der er et spørgsmål herfra. Ja, jeg hedder Bo Skåb, jeg kommer også fra Naturhistorisk Museum i Aarhus. Vi er meget glade for ord i Aarhus. Vi har en grundlov, vi har et folketing, vi har en museumslov, vi har en slots- og kulturstyrelse, men vi bryster os også af, at vi har et levende museumsvæsen. Vi repræsenterer forskellige museumsfaglige sammenhæng. Er genstandsbegrebet det samme? Kan I tale én stemme den anden vej? Hvor I består forskelligheder? Og er det en styrke? Er det en styrke, at i virkeligheden, at man står med tre stemmer den anden vej? Det opfatter jeg ikke som en styrke. Ikke som en styrke. I relation til, at der om, som siger, er en forvalter ud til museumsvæsenet. Når nu at samlingsbegrebet forvaltes ens, men det svares med den forskellige stemmer. Men det forudsætter jo, at du definerer museerne ud fra samlingerne. Det mener jeg ikke, man skal gøre. Jeg mener, man skal definere museerne ud fra deres formål. Og det er noget helt andet. Det er, som du så fint sagde, det er dit indlæg, Flemming, det er det der wunderkammer, det er det der forundring, det er glæde, det er nytænkning, inspiration, hvad man nu ellers skal finde på, sådan nogle lidt fluffy ord. Det er der, det er fælles for museerne. Derudover så har de den materialitet, men det er ikke, at samlingerne skal kunne puttes ned i en kasse og ligesom passe i alle firkanterne. Det er jo ikke det, der er det afgørende. Og derfor tror jeg også, at vi skal passe på ikke at definere os ud fra museumsgenstande, når vi taler offentligt. Vi skal definere os ud fra museernes formål. Men vi har noget, som er med til at definere ikke bare os som museer, men også vores genstande og vores samlinger. Noget af det, som de kan bruges til. Det er nemlig det vidensbyrd, om det så er fra naturen eller vores kulturelle frembringelser. Det er det vidensbyrd, der dokumenterer, hvem vi er, hvor vi kommer fra og hvor vi er på vej hen. Og det deler vi. Altså, hvis jeg forstår spørgeren ret, så er det noget med profil. Altså det er noget med, hvordan vi markerer os, og
som samlet museumsfond. Var det lidt det, der lå i det? Ja, altså, var der der? Hvordan I besvarer, kan man sige, forvaltningen, eller forventningen, kunne man kalde, fra styrelsens side om, at samling er vel samling, og museer er vel museer. Altså, noget over en kamp. Jeg ved ikke, jeg har kun svaret for egne erfaringer, de erfaringer, som den institution, jeg har været i nu rigtig længe, de seneste 15 år som dets direktør, har gjort mig. Men udover det, altså historien her er jo lang, rigtig lang, helt tilbage til 1980-81, da Statens Museumsnævn besluttede sig for alvor at kortlægge og begynde at kortlægge på de der blå kort, som også i kunstsektoren i hvert fald har siddet med. Jeg ved ikke, om kultursektoren har haft noget tilsvarende. Men en af misærerne ligger jo i netop i den administrative holdning, så der igen kommer til at placere mig som sådan en eller anden form for maskinstorm overfor. Det er sådan set utilsigtet. Men vi er nødt til at tage fat på, når du spørger på den måde, så vil jeg nødt til at sige, hvad er baggrunden for spørgsmålet? Handler det om, at vi politisk i din overbevisning ville stå stærkere, hvis vi havde en klarere profil, altså en genstand, en samling af en samling, og vi har kulturhistorisk, kunsthistorisk, lokalhistorisk nogle særlige forpligtelser og muligheder hver især, som vi ville have fordel af at pule og lave en eller anden form for cluster, som er det nye buzzord. Er det det handler om? Eller handler det bare om et spørgsmål til, hvordan sikrer vi, at vi bevarer ude i de enkelte museer, uanset hvad for en beskaffelse de så har, samlingen og samlingernes ressourcer som en kapacitet, vi kan råde over? Og der kan man sige, et af eksemplerne lige nu er jo, det er stadigvæk ikke helt lykkedes forsøg på at katalogisere og indsamle i Regin-sammenhæng, og Siri og Sara, hvad de hedder, de andre forskellige almindelige institutionsmæssige forsøg. Der møder vi jo hele tiden den nomenklaturforskel, der er imellem os. Altså, at museer er jo så mange ting i Danmark. Jeg tror, at der er 100 og mange? 100? Der er 90 statsanerkendte og 5 statsanerkendte. Præcis, ikke? Det så er vi cirka 350 i alt. Ja, det er rigtig, rigtig mange med vildt diverse samlinger, altså vildt forskellige arter samlinger. Og der tror jeg, det er også det, som ODM i alle de år, jeg kan huske det, har talt om og talt til sig selv om. Hvordan profilerer vi os? Hvordan markerer vi os som en stemme, med stort S? Som én stemme, ikke som mange. Fordi altså, det er jo del af herskeragtigt, ikke? Altså jo flere forskellige artigheder der er, jo større er muligheden eller risikoen eller efter synsvinkel for, at man kan bagatellisere de problemer, som ligger i sammenhæng. Ikke at jeg siger, at vi har en ond statsmagt, der ønsker sig det mener jeg naturligvis ikke, vi har. Men vi kan risikere at komme i klemme mellem ønsket om at katalogisere og samle og matematisk formulere, og så den forundring, som jeg sådan stadigvæk står her, hvor det gammeldags og råber om, altså at vi risikerer at tabe hele sagen på gulvet i vores iver efter at blive så fandens dygtige til at samle det hele, katalogisere det hele og lægge det hele frem i rapportform. At vi altså på en eller anden måde kunne man sige, det kunne være spændende, hvis nogen i branchen bredt flere stemmer. Det er altså ikke fordi jeg mener, at jeg eller vi er enige stemmer i sammenhængen. Altså, det er jo et åbent felt. Altså hvis man gik ud og sagde, hvad er det egentlig for nogle værdier, vi forvalter? Altså i stedet for at tale om samlinger, simpelthen tale om værdier. Og det er jo det, vi sådan set hver for sig alle tre er så frygtelig enige om. Ja, det er egentlig det, vi alle tre prøver at gøre. Vi går rundt om den varme, hvor vi kan ikke lide ordet samling egentlig. Og samtidig kan det alligevel godt, fordi det er den, vi er vokset ud af. Så er man nu 3 gange afsværget, det er næsten helt bibelsk. Afsværget det der med samling. Vi snakker om noget andet. Det er ikke helt det. Så spørgsmålet er virkelig mere, hvis vi kan informere den værdidiskussion, som du lidt lægger op til. Nu lægger der mange ord ind på den. Nu er du glad for årsagen. Altså hvis man kunne få en forbandet svært af det jo, det ved vi jo godt i Danmark i det hele taget, og i stort set alle steder, fandens svært af at få en værdidiskussion. Men det er virkelig mere en værdidiskussion end en samlingsdiskussion eller en administrationsdiskussion, vi ønsker os. Hvem gider diskutere administration? Jeg gør ikke. Det er der nogen, der elsker rundt omkring. At i europæisk sammenhæng, der hedder vores næste tema, altså i den europæiske netværksorganisation, den hedder faktisk The Value of the Collection. Så der er vi i gang med det. Og 2018, nu er det faktisk fordi jeg er inspireret af at have været sådan noget EU-sammenhæng, det bliver faktisk det bliver Cultural Heritage Year på europæisk plan. Og så kan man så sige, at det er bare sådan noget EU-fis. Men der er altså faktisk opmærksomhed, og det er meget genstandsbaseret. Vi begynder måske at vende tilbage til nogle dybder, vi har været et stykke væk fra. Og måske er vi så samtidig lige nøjagtigt i Danmark på samme tid, hvor man rent faktisk opruster nogle steder i Europa. Der er vi under afvikling på rigtig mange ting. Det er meget, meget mærkeligt og meget, meget forunderligt at se udefra. Men i det perspektiv, så synes jeg godt, at jeg vil spørge Thomas. Du er citeret i Børsen for, at der er profit i de danske museer. Hvordan hænger det sammen med de der tunge samlinger, du skal gå og slås med? For det står i Børsen i forgårs. Det var ikke min overskrift. Det siger vi altid, når vi ikke er helt tilfredse. Jeg kan dokumentere det. Men pointen er jo, at museer, eller nogle museer i hvert fald, for vi er forskellige, og vi skal ikke være ens. Nogle museer formår at tjene penge,
Og ved at tjene penge kan man forvalte sine grundopgaver bedst muligt. Der er ingen tvivl om, at hvis den gamle by ikke selv tjente penge, så var det meget mindre museer, hvor samlingerne havde det meget dårligere, hvor forskningen var meget ringere, osv. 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 Jeg plejer at sige det på den måde, vi laver ikke museum for at tjene penge, vi tjener penge for at lave museum. Men du har også citeret Berlingske for at sige, at museer er også business. Det er så en pointe, okay. Vi snakker meget om genstande. Hvem er du? Ja, sorry. Thomas, nede fra Naturama i Svendborg, Naturhistorisk Museum. Vi snakker meget om genstande, og det der med, om genstandene kan fortælle sin egen historie. Vi har også prøvet meget ned på Naturama sådan, at lade genstanden tale for sig selv i det nye museum, da vi sådan skulle prøve at skifte hest. Og fik selvfølgelig også det ene spørgsmål efter det andet. Hvad er det, vi ser? Fortæl os, jeg kan godt se, det er en kronhjort, men hvorfor? Og så er der det der med de der bolde, som vi skal... jeg synes, at vi bliver nødt til at tage op. Altså et af de sidste tal, jeg har hørt, det er, at i USA, der er der 40% af den amerikanske befolkning, som ikke tror på evolutionslæren. Og det overser de ikke evolutionslæren, de siger evolutionsteorien. Og så tænker jeg bare, og hele det der holdning til kreationisme og sådan noget, den er i fremmarch i Europa. Den er kommet til Europa, og nu kan man faktisk argumentere for, at man ikke kun skal undervise i skolerne i evolutionslæren, men altså også skal give rum og plads til kreationisme. Er der ikke nogen, nu er det meget naturfagligt det her, men vi kan sikkert finde nogle paralleller, er det ikke også museernes opgave gennem samlingerne og putte dem ind i sætte nogle ord på, som kan understøtte noget af den modbevægelse, som der meget tydeligt er brug for, når man bliver presset på noget, der er så essentielt som evolutionslæren. Det bliver så et generelt spørgsmål, for jeg kan ikke så let forholde mig til, om Darwin bliver en parentes i historien. Der står en professor i evolution lige her ved siden af, så var det længe. Det kan jo godt være. Men jeg mener under alle omstændigheder, det er vigtigt i den sammenhæng at sige, at museerne har en opgave i at skabe uro og anderledeshed i samtidens selvfedme. Vi har nogle selvforståelser rundt omkring, og museerne har den anderledeshed, de andre vinkler, som kan være med til at skabe de sprækker, som man kan se noget andet igennem. Og ender det med, at de der 40%, de går hen og bliver 90% i USA og måske resten af verden, og det er der jo ingen, der ved, hvad der sker om 100-200 år, jamen så synes jeg, det er vigtigt, hvis man så til den tid må have lov til at have museer, der skaber sprækker til andre vinkler. Det er i hvert fald vigtigt, at vi har mulighed for at skabe de sprækker. I forhold til det, du meget relevant bringer op, så må man sige, det handler jo i meget høj grad om et af de andre fyreord, dannelse. Og det handler også om viden. Altså, nu er det jo ikke absolutte størrelser, og viden har det jo med at skifte alt efter, hvad for en vind der blæser, og hvad for et århundrede vi befinder os i. Men det er klart, at museerne som enhver form for vidensbaseret og vidensproducerende enhed også må have en stemme og en holdning til sådan noget som det der. Men der må jeg altså igen trække kæphesten af standen og sige, hvis ikke vi vil være ved, at vi har en opgave, der er større end at underholde, og hvis vi ikke vil være ved, at underholdning og dannelse ikke udelukker hinanden, så får vi ikke den stemme overhovedet. Der er ikke nogen, der giver os den. Hvis til gengæld, og nu har vi jo lige haft det her valg i USA, hvis udfald, man kan mene om, hvad man vil, men hvis 40% af amerikanerne angiveligt, som du siger, tror på kreationisme, så kan man modsætte overfor det tal, at der i slutningen af 2013, det er tid siden, men i 2013 gik 52% af amerikanerne på museum. Det er givetvis ikke de samme procenter. Men det er bare interessant, at der er altså stadigvæk også en vilje til og en interesse for viden. Jeg tror, vi skal passe på med, ikke jeg siger, du gør det, jeg siger bare, at jeg vil holde mig selv meget stærkt i scenen, for ikke at komme til at sige som Hillary Clinton, at der er nogen, der er deplorable. At der er nogen, som gør noget forkert. Det lægger der ikke i munden. Jeg siger bare, at en af vores vigtigste missioner er jo at holde os væk fra det politiserende, og væk fra enhver form for messianisme. Og alligevel synes jeg, vi skal være missionærer. Altså selvfølgelig skal vi det. Vi skal da sige, på baggrund af den viden, vi har omkring historien og dens udvikling, om det er romerne eller om det er neolitisk, at det er sådan set ligegyldigt. Hvis det er informerende diskussion, skal der trækkes frem. Det vil sige, hvis vi kan sige og pege på argumenter, der støtter evolutionslæren,
og som fjerner enhver form for tvivl om den, ja, så skal vi selvfølgelig blive ved med at gøre det, det er klart. Men det er en værdidiskussion, hvorvidt du vil tro på, at der findes en Gud, samtidig med, at der findes en Darwin. Den kan museerne sgu nok ikke løfte alene. Altså. Nu kommer evolutionsteoretikeren. Og du skal gøre det kort, Peter, for vi har kun ganske få minutter tilbage. Det var godt, at jeg lige fik den sidste med. Nogle af de museumsgængere, som vi har i USA, de suser også ind på det kreationistiske museum i Kentucky, som er en af de største museumssatsninger i nye amerikansk historie i det hele taget. Udover at være museumsdirektør, så er jeg også professor i evolutionshistorie. Jeg har skrevet en tyk bog om kreationismen i Europa, så det bliver næsten nødt til at det her. Og det kunne godt lyde som om, at det er noget, som vi har fået indøvelsen for, at der sådan endelig kom sådan lidt dynamik i den her sådan ellers lidt halvsvage debat. Når vi hører sådan noget her fra min museumskollega fra Aarhus, så er det noget af det, som for os alle sammen bliver skal være et vigtigt alarmsignal. Fordi det betyder nemlig, at selv i Aarhus, så er idéerne om det postfaktuelle sådan begyndt at snige sig ind, selvom vi gerne vil holde det fuldstændig væk. Der er simpelthen forskel på at vide noget og at tro noget. Der er ingen her i det her lokale, der er tvivl om, at der er nogle naturlove, der gælder, når jeg slipper den her. Det er tyngdeloven. Vi ved, at livet det udvikler sig efter nogle principper, som vi har fuldstændig styr på. Det er ikke et spørgsmål, om man tror på det eller ej. Det er simpelthen et spørgsmål på, at vi ved, hvordan naturen virker. Ved vi alt? Nej, det gør vi ikke. Heldigvis, der er simpelthen så mange ting, som vi ikke ved endnu. Men de her ting, dem er vi fuldstændig sikre på. Der er ikke nogen som helst tvivl om det. Og at vi her har en enormt vigtig rolle som museer. At vi går ind, og vi fortæller, hvad vi faktisk ved. Vi går ind og giver et sikkert vidensgrundlag. Og det er også derfor, og det var der, jeg startede, at det er noget af det, vores samlinger de kan gøre. De kan være med til at sikre, at vi har det her vigtige vidensfundament. Hvad vi så gør med det, ja, det er jo op til menneskeheden. Det er jo op til os. Hvad vi gør med den viden, som vi faktisk har. Det kan jo godt være, at vi fortsætter den her selvdestruktive stil, som vi har, som nogen er trådt ud af. Det er ikke noget, som kan afgøres videnskabeligt, men vi er fra videnskabens side. Og det er også det, at vi fra museernes side, at vi har en vigtig rolle. Vi skal stille al vores viden til rådighed. Og vi skal skabe en platform, som udruster vores befolkning med de rigtige redskaber til at håndtere de her spørgsmål. Og det er ikke et spørgsmål om at det ene er lige så godt som det andet. Der er forskel på at mene noget og vide noget. Og vi skal give alle det sikre grundlag, for at de kan gå ud og træffe beslutninger. Det er ikke os, der skal så bestemme, hvilken retning vi skal gøre, men vi skal gøre alt, hvad vi kan for, at folk kan træffe beslutninger på et kvalificeret grundlag. Det var flot. Vi skal stille viden til rådighed for hvad var det, du sagde, for menneskehed. Så synes jeg, vi skal stoppe. Jeg vil klapsalve med disse ord, så tak fordi I kom, og jeg synes, det bliver en sjov debat, en rigtig spændende debat, og I skal have nogle druer, fordi det er sådan, vi gør i museumsverdenen. Det er naturhistorie endnu en gang, ja. Men tak for oplevelsen af at stå der, og tak for det. Og nu er der en lille pause, så vidt jeg ved, inden I fortsætter her.